Jeg tester glasfiber for vindmøllefirmaer, og primært som maskiningeniør, det vi gerne vil, det er gerne forstå materialet i laboratoriet, fordi det er billigere at teste i laboratoriet, end det er på en helt vindmøllevinge. Sådan her ser mine emner ud, og det jeg kigger på, det er en masse små revner i materialet. Det gør jeg med følgende opstilling. Fordi glasfiber det er et transparent materiale, så kan man, når man lyser igennem det, se revnerne. Det er fuldstændig analog til, når din smartphone er tabt på gulvet, og den knækker, så kan du se revnerne. På samme måde kan jeg se det her i glasfiberen. Noget af det nye i den her opstilling, det er, at det hele det er automatiseret, således at vi kan tracke flere hundrede revner i materialet. Det giver os en stor indsigt i, hvordan materialet opfører sig. Opstillingen er meget simpel. Vi har en trækprøvemaskine, som kan trække materialet med op til 10 tons. Og så har vi to kraftige LED-lamper plus et digitalt kamera. Alt det her det er forbundet til computeren, som samler alle de data, vi skal bruge. Og så er det sådan set bare at gå tilbage på kontoret bagefter og behandle dataene.